Vidste du, at der ligger 55.000 km betonrør i Danmark? Og prøv at tænke over, hvad vores kloaksystem har haft af betydning for det industrialiserede samfund og for vores sundhed. Betonrørene er godt gemt under overfladen, men har stor betydning for vores hverdag, for samfundet og for fremtidens ændrede klimaforhold med stigende vandmasser, der skal håndteres. Derfor er det vigtigt at vælge de rigtige rørløsninger, når nye strækninger lægges. Her er betonrør en bæredygtig løsning, fordi de er stærke, robuste og har lang levetid. Faktisk holder betonrør i langt over 100 år. Og når rørstrækninger nedlægges, så kan betonrørene enten genanvendes eller blive liggende i naturen, da betonrørene er fremstillet af naturlige råmaterialer. Jamen, betonrør kan være med til at sikre mod klimaforandringer, fordi at de er et rigtig godt transportelement i forhold til det her klimatilpasningsområde, hvor det jo specielt er at håndtere regnvand og skybrud, hvor de har en gavnlig effekt på mange måder. Og det er sådan set at både forsinke og transportere og magasinere regnvand, når det regner kraftigt. Med udsigten til klimaændringer, stigende vandstand, mere intens nedbør og flere hundrede års hændelser ser vi allerede nu et enormt pres på vores afløbssystemer. Derfor er der behov for stærke, holdbare løsninger, som kan hjælpe os med at håndtere de stigende vandmasser. Der er behov for betonrør.